Jeg kommer ikke til at tjene nogen penge på den her video. Jeg har slået det fra, men jeg føler mig bare nødt til at lave den, fordi der er så mange mennesker, der har skrevet til mig på Instagram, i mine DM's, om ja, diverse konspirationsteorier i forhold til Albert Dyrlunds død, som I nok alle sammen har hørt om, og grunden til, at jeg klikker på den her video. Hans mor har været ude at bekræfte, at han er død, og hans venner har måttet fortælle hans familie det. De var sammen med ham i Italien, hvor de filmede en vlog, kunne jeg forestille mig, en eller anden video til hans kanal, hvor han altså er snublet og faldet 200 meter ned af en klippe, og i det redningsfolket er kommet frem til ham, så er han erklæret død på stedet. Jeg synes ikke nu er tidspunktet til at komme med de mest sindssyge konspirationsteorier. Jeg synes, man skal lade hans familie og venner få fred og ro til at komme igennem den her sorg. Og altså, han var 22 år gammel, og han havde hele livet foran sig. Om man så kunne lide ham eller ej, jeg er en af dem, der har lavet meget grin med Albert Dyrlund i fortiden. Men om man kunne lide det eller ej, så havde han sgu succes. Det må man give ham. Og jeg synes bare, vi skal lade ham hvile i fred lige med det her. Albert Dyrlund, rest in peace.